Hey Heidi. Det er dagens screen... hvad fanden er det? Videocast. Og vi kan bare gå lige i gang. Vi skal udlede formen for på den sammenhæng i den første opgave. Ud for de her to punkter. Ja, de her to punkter. Og de bliver sat ind i en ligning, som ser sådan der ud. Så skal vi dividere de to ligninger med hinanden. Først på den ene side ligningstegnet, og på den anden side ligningstegnet. Hernede kan vi fjerne b, fordi man dividerer b med b. Og så har vi så den her. Vi ved med vores potensregneregler, at vi kan, når vi dividerer to potenser med hinanden, så kan vi så gøre det som det samme med minus. Så den giver så 3 a i tredje. Okay. Vi skal have a til at stå alene, sådan helt kun a. Og derfor sætter vi den tredje rod på hver side, for at få den her i tredje væk. Derfor giver a 3, fordi den tredje rod af 27 og en del, første del giver 3. For at finde b, putter vi et vilkårligt punkt ind i ligningen, og derhen, nu kender vi a, så vi siger det første punkt sætter vi ind her, ligesom vi gjorde heroppe. Nu kender vi bare a. Okay. Og for at få b til at stå alene, så skal vi så dividere med 3 i anden herover. Det ser vi her, og det er så b. Og her er så, det er så, ligningen. Eller okay, nu skal vi så udlede formlen generelt. Som vi kan se heroppe, så har vi vores to punkter. Og det her er x1, og det er det y1, og det er det x2, og det er det y2. Bare lige så med på det. Så går det lidt hurtigere. Y2, nu er vi ikke, vi må ikke bruge nogen tal i den her, så det gør vi ikke. Y2 divideret med y1, og så b gange a i x2 divideret med b gange, ja, I kan selv læse det. Og det vi så gør, det er, at vi har fjernet b igen. Og her kan man se, at det her, det er ligesom produktet af den her, den her division. Og det er også det, man sætter i en enderod. Altså, det nummer af det nummer, der er sat i potens, der er i potensen, skal man også have i roden, kan man sige. Og det er så bare i så, kan man se, y2 divideret med y1. Det giver meget god mening. Og det er så lige med a. Og b er ikke meget sværere. Her skal man bare sætte et punkt ind, og her er det det første punkt vi putter ind, så det y1 er lige med, jeg ikke selv læse det, og jeg skal jo bare have isoleret b, og derfor kan man til at se sådan her ud. Yes. Nu skal vi så sætte punkterne for opgave 1 ind i opgave 2. Det gør vi ved, det er ret nemt, altså x1, det er x2, det er 5, ikke også? Og x1, det er så 2. Og vi har vores y2, som er 27, og vores y1, som er 1, lige med 3. Det er så a-formlen. Og b, det er så 27 divideret med 3. 27, det er så y. Ja. Her har vi så bare gjort det med den anden formel. Men det er
Det kan man gøre, som man har lyst til. Så y2 divideret med a i x and x2. Nø. Og det er så b. Okay? Godt. Så er vi vist klar til næste opgave. Næste opgave lyder på, at vi skulle... Nu skal vi se. Det er noget med noget løn, og hvornår at de ligesom... hvornår den ene det er noget procent, han får ligesom renters rente, han får hver måned, og den anden får bare konstant lønindtægt. Så man kan sige, at den ene er en eksponentiel udvikling, og den anden er en lineær udvikling. Det kan vi også se her. Den er lineær, den er eksponentiel. Det tager cirka 12 måneder, lidt over 12 måneder, for at han får flere penge. Og sådan her så får man noget. Og hernede kan vi se, at det er den lineære formel med a plus b. Okay. Og den starter på, og heroppe er det en eksponentielle formel med startværdien på b på 17.000 gange med a, som er det procentantal, den stiger, og det er så det er 1,15%, men her ganger vi så med 1,0. Det er så rundet op den her i x'en selvfølgelig. Ja, det var vist den opgave. Okay, i opgave 5 skal vi undersøge den her tabel, om den er eksponentiel. Tabellen, den er her, og det er første tidsperiode. Der er sådan 5 tidsperioder. Og her kan man så se, at de falder ikke med det samme hele tiden. Fisk i ton. Så den må være eksponentiel. Og formlen den har vi udledt ved, at vi har vores startpunkt, vores b, på 350,21 gange med a, som er det her. Vi skal se det heroppe. Minus 0, her står det. Minus 0,128 i exp, som er en eller anden funktion i Excel, som udenbart skulle give os vores a-værdi. Og det er selvfølgelig opløftet i x'ene. Det var vist det. Godt.